Jeg gjorde mit bedste for at opdage det opkald kom ned på linjen op til en platform af overgivelse. Jeg blev bragt, men jeg var rar. Og nogle gange bliver jeg nervøs, når jeg ser en åben dør. Luk dine øjne, klar dit hjerte. Klip i snoren. Er vi mennesker? Eller er vi dansere? Mit tegn er afgørende. Mine hænder er kolde, og jeg er på mit knæ. Søger efter svaret. Er vi mennesker? Eller er vi dansere? Respekt til noget og kraft. Send mine kondolencer til godt. Giv min hensyn til sjæl og romantik. De har altid gjort det bedst de kunne. Og så længe at hengivenhed. Du har lært mig alt det jeg kender. Vink farvel, ønsk mig godt. Du må lade mig gå. Er vi mennesker? Eller er vi dansere? Mit tegn er afgørende. Mine hænder er kolde, og jeg er på mine knæ. Søger efter svaret. Er vi mennesker? Eller er vi dansere? Vil dit system være okay, når du drømmer om hjem i aften? Der er ingen besked, vi modtager. Lad mig vide, om dit hjerte står og slår. Er vi mennesker? Eller er vi dansere? Mit tegn er afgørende. Mine hænder er kolde.